Hallo alle sammen, og velkommen til en min singleplayer, hvor vi starter med, vi starter op med HK3. Så lad os komme i gang. Og jeg fortalte jo, at der var sket det. Det der var sket, og jeg kan ikke helt huske, hvad det var. Achievements, the crafting table, bone, sticks, bone, så hvis jeg har en idé til, hvad vi skal bygge herinde, og hvor vi skal bygge mit hus, så må jeg godt sige det, fordi at vores indlås lige herinde, og så må jeg lade det svare. Så, lad os den ind til skovet også. Så jeg også lige på at lave nogle gange til starten af. Vi drikker lidt om deres. Vi laver lige en lederbuks. Jeg fortalte jo, hvad der var sket, og så er vi jo nødt. Så hvis... Det var ikke særlig godt. Jeg har lige fået lavet sådan en pickaxe også. Det ser godt, hvor små det var. Wow. Jeg lader sådan en ovn, så vi kan lave noget eller noget. Og så? Hvis jeg har 3 stacks, så får jeg 61.000. Ja, det skal du ikke have. Nej, jeg tænker bare på, at jeg måske skulle lige smule mere på, for jeg kan betale her lidt lidt. Så hvis jeg har 400? Hvis du vil have 400, så kan du godt spørge. Så vi skulle lige have 8 stykker på vejen i havn. Så hvis man kunne få lidt kød og slagt. Sådan der. Ej der. Det her, det er så starten på min let's play igen. Jeg ved godt, jeg har haft nogle forskellige singleplayer let's plays, og det har været nødvendigt. Det har været nødvendigt. Og det er heller ikke så glad for endnu. Så. Men
trodde han vi skulle tage en video med eller sådan noget. I hvert fald skal vi have sådan en episode, så i næste episode, så ja, så får vi lige fikset det. Så får vi lige gjort noget andet i næste episode, så ja, så tror jeg næsten, at vi bliver til at slutte videoen af snart, så ikke nu. Så. Men så. Okay, vi skal da også få min tortoise fit. Den har vi jo mange. Så. Ja. 13 stykker. Vi kommer ikke til at... Der. Men vi kommer nok til at få deroppe på det der bjerg. Eller så kan det være, at vi er gået langt midt ud i verden. Så. Så lidt om op igen. Og ikke farve. Det er også. Lad den lige nå på et lidt varme. Og det ligger igen to gange. Jeg kan blive trykket om to gange. Sådan der. Så. Så er det. Nu er vi færdige. Vi er været færdige. Så. Jeg ved ikke om det her. Det skulle være et fint sted at bo. Så lige tilbage til vores hus. Lille starterhus. Så bliver en lille dag. Lå der en til. Så tak fordi I smager på første episode af min nye singleplayer let's play. Vi ses. Hej hej.